Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Egentlig var det ikke meningen, at jeg skulle filme i dag, men så fik jeg pludselig lyst til at gribe ud efter kameraet i morges, da jeg stod op, fordi jeg kom i tanke om, at jeg jo skal til et event, og at min gode veninde og fellow YouTuber Mia Friis også kommer med til det her event, og så kunne det sikkert blive meget grineren at filme og have jer med, osv. osv. Derudover så skal jeg også til teater i aften, som jeg går til en gang om ugen, så det bliver en festlig dag, kan jeg mærke. Det event, jeg skal til, er et samarbejde med UNICEF, som handler om sådan et trygt online-miljø osv., og jeg ved, der kommer til at være nogle teambuilding exercises, og der kommer vist også til at være en lille Oland intim-koncert, og ja, jeg er en lille smule spændt på det. Jeg er meget introvert, jeg er meget sådan social angst anlagt, og derfor så kilder det lidt i maven. Men jeg er sikker på, at det nok skal blive mega fedt. I hvert fald er det et godt formål, og jeg får garanteret også snakket med nogle mega søde og inspirerende mennesker, og kommer ud med en masse god viden i rygsækken. Men før jeg får sagt flere fuldstændig ligegyldige ting, så tænker jeg bare, at vi skal komme ud af døren og afsted mod Østre Gasværk på Østerbro, hvor eventet bliver afholdt. Hej ven. Hej ven. Er vi klar? Ja. Det håber jeg. Spændende arrangement. Ja. Nu er min podcast. Ej, hvor har vi virkelig efter frokost, så bliver det til gengæld bedt om at være aktiv. Så nogen har en manager, de går til, eller nogen har måske en mor eller en veninde eller noget. Og ikke nok med det, vide, at jeg har ytringsfrihed og ikke ytringspligt. Og så skrev hun det som om. Er du klar til et design sprint løb? Team building exercise. Team building exercise. Det er lige også. Tror du selv, man må bestemme hold? Eller er vi tilbage i folkeskolen, hvor det er første anden med det? Nej. Hvad med, hvis vi nu laver et eller andet? Den opgave, der er nu, hedder ring til en ven. Hvor kan man sende de unge mennesker hen? Det er sådan noget som girl talk. Og... Ja, præcis. Ja, okay. Vi skal have booster forfra. Vi tæller ned fra til 10. Når vi havner på 1, så smider I samtidig jeres luftskib ud over reglingen, og så vil vi se, hvor mange følgere det lykkedes jer at slå ihjel. Nu tæller vi ned fra 10. Go! Yes! Er han okay? Fedt. Nå venner, nu har vi hørt oplæg fra forskellige inspirerende UNICEF-ambassadører og fra UNICEF selv omkring børnerettigheder og alt det, den her kampagne All Right står for og arbejder med. Vi har spist noget frokost, og så har vi lige været ude på noget, der hedder et dilemmaløb, hvor vi har skulle løse opgaver sammen og skulle sådan få sendt et æg afsted ud over en meget høj afsats, uden det gik i stykker. Og det lykkedes for os alle sammen. Og men det var en stressende proces for undertegnet, det var det da. Men vi bliver forkælet med en intim koncert med Oland som det allersidste i dag. Lige om lidt. Så det skal nok blive spændende. Jeg glæder mig. Godmorgen venner. Det er blevet et par dage senere nu, og jeg beklager lige mit look, men jeg har sovet med sådan en overnight curl dut fra normalt for at få krøller. Så den tænker jeg, at jeg lige kunne stå og pille ud, mens jeg gav jer en lille update, for jeg fik ikke rigtig snakket til jer efter eventet, fordi jeg mere eller mindre bare får direkte fra det event og så videre til teater. Så der var sådan lige lidt meget, der skete der. Men det var et super fedt event, og også et grænseoverskridende det her med sådan at blive puttet i grupper, hvor vi skulle løse opgaver og sådan få et æg til at falde uden at slå det i stykker. Og virkelig spændende også det her med sådan at lære om børns rettigheder osv. osv. Der var mange inspirerende mennesker inden for at snakke, og ja, det var super, super fedt. Det er jeg sikker på i dag også bliver, selvom den også bliver lidt grænseoverskridende, kunne jeg forestille mig, for jeg starter nemlig i sådan en form for gruppeterapi, kan man vel kalde det, i en organisation, der hedder Tuba. Og i dag er der altså sådan en før-samtale i den gruppe, jeg så starter i terapi sammen med. Og selvom jeg er mega nervøs, så er jeg også sikker på, at det bliver mega, mega godt, for jeg har været til et par infomøder i organisationen, og hver gang er jeg gået derfra med en følelse af både at være blevet klogere og føle mig mere set, og sådan, ja, generelt bare sådan have mere mod på livet og det at takle de udfordringer, der følger med. Så overvejede jeg også, om jeg lige skulle en lille smuttur i Frederiksberg-centret, fordi jeg har set en digtsamling fra en TikToker, der nærmest kun er tilgængelig derinde. Så ja, vi må se. I hvert fald så skal jeg lige have ordnet det her hår her og have lagt noget makeup. Og så skal vi ud af døren og tage hul på en ny spændende tid in the life of Katrine Aftonsen.
Så lykkedes det mig at blive nogenlunde klar, og jeg tænker faktisk, at jeg hopper en tur i Frederiksberg-centret, inden jeg tager til opstartsmødet i gruppeterapien, for lige at få mine tanker sådan lidt væk fra det hele, og fjerne lidt af nervøsiteten forhåbentlig, eller i hvert fald holde den nede. Så langt så godt. Jeg fandt Frederiksberg-centret. Nu skal jeg bare finde på i det, og håbe på, at det er rigtigt, det der står på hjemmesiden, og at de har det sammen. Det var lige præcis den her, jeg tænkte på, venner. Hun har figureret helt vildt meget, både på min TikTok og på min Instagram. Og hun laver altså nogle gode digte. Her, se nu der. TikTok phenomenon. Det kan også skrives på en julegave måske. Så nærmer vi os, venner, og jeg kan med hånden på hjertet sige, at det banker rimelig hæftigt herinde. Men det skal nok gå. Jeg glæder mig. I det mindste har jeg været med mig i dag, og der er simpelthen bare så flot her på Frederiksberg Allé, hvis man lige ser bort fra alarmen på byggeriet. Men tjek det lige. So beautiful. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger, selvom vaskemaskinen larmer lidt i baggrunden. Men det er ved at være nogle timer siden, jeg har fået opdateret jer, og som I nok kan fornemme på det hele, så er jeg kommet hjem igen. Jeg har valgt lidt spontant at snuppe en træning efter Tuba-gruppemødet, fordi jeg kunne mærke, at det havde mit hoved brug for. Jeg beklager virkelig vaskemaskinen. Jeg leger lige hos mig. Ikke fordi det ikke var en god oplevelse, det var en sindssygt god oplevelse, og folk virkede så søde, men mit hoved var lidt på overarbejde, som de er, der har gået i terapi nok kender lidt. Altså man bliver sådan helt bumpet. Så jeg havde lige brug for at bruge min krop lidt og komme tilbage i den. Så nu har jeg været i bad og skal til at gøre mig klar til, når jeg skal i aften. Jeg skal nemlig med nogle af dem fra min teatergruppe ind og se sådan noget poetry slam. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender det, men det er sådan lidt en, jeg ved faktisk ikke helt, hvad definitionen er, men det er digte, der bliver performet. Skal vi lige google definitionen på poetry slam, fordi jeg vil helst ikke sige noget forkert. Poetry slam er en form for scenekunst beslægtet med spoken word, hvor de optrædende, kaldet poetry slammer, konkurrerer om at give den bedst mundtlige fremførelse af egne værker. I det point fra fremførselen gives af dommere udpeget blandt publikum. Ja, så det er altså sådan tekster, der bliver performet. Anyway, jeg vil bare fortælle, at det var det, jeg skulle, og det er det, jeg gør mig klar til nu her. Jeg skal lige have luftet en hund, og også lige have ordnet noget arbejde, inden jeg smutter. Men jeg glæder mig, og jeg er sikker på, at det nok skal blive godt. Det bliver rart at sådan komme lidt ud blandt mennesker, og lige få tænkt på noget andet, når nu formiddagen har været så tung, som den har været, i og med, at der er blevet vendt nogle ret alvorlige emner, kan man vel godt sige. Men jeg er glad og ved godt mod, og jeg er virkelig fortrøstningsfuld over den proces, jeg er ved at tage hul på. Så det skal nok blive godt. Det kan jeg mærke. Til gengæld så kan jeg også godt blive lidt ked af, at jeg kun får 7,0 som det laveste. Puha! Nå, venner, vloggen blev lige lidt sådan småkaotisk her til sidst. Det var i går, jeg var inde og se poetry slam, hvis man skulle sidde og tænke, hvad foregår der? Og jeg fik pludselig meget, meget travlt med arbejde, og fik ikke rigtig opdateret, inden jeg tog afsted. Men det var et virkelig, virkelig fedt event. Jeg ved, Skuespillerhuset. Det er en del af det kongelige teater i hvert fald. Der er indimellem nogle gratis arrangementer med poetry slam, hvis man skulle være interesseret i at tjekke det ud. Men det er nice, synes jeg. Jeg kan godt lide det skrevne ord. Og det var nogle virkelig dygtige unge mennesker, der fremførte nogle virkelig fede tekster. Og som sagt var det rart at komme lidt ud og få noget andet at tænke på. Men jeg vil godt mod efter de sidste par dage. Men jeg vil sådan set bare få lavet nogle der afslutninger og sige tusind tak, fordi I har set med. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv poetry nede i kommentarfeltet. Og så håber jeg, at I har lyst til at give den her video et like, hvis I kunne lide den. Og hvis I ikke allerede er abonneret til min kanal, så vil jeg blive super glad og mega taknemmelig, hvis I kan gøre det. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste vlog meget snart igen. Hej hej. Ever since the day that you